det er godt lavet, det her. Rigtig op, højt mål! Det var Jørgensen! Hold da op! Hvor er det smukt lavet, det der. I'm a burning effigy of everything I used to be. You're my rock of empathy, my dear. So come on, let me entertain you. Let me entertain you. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.